Støde! Igen! Igen! Ud til venstre, ud til venstre! Kør! Kør! Nej, spil langt, nej! Der er bare Tom, Larissa, Tom, spark! Spark, spark. Nej! Du brænder. Du brænder. Aldrig skyde til venstre. Du skal holde den derude til højre! For helvede, hvad fuck har du gang i? Du bare havde den derovre, og så venter du dit perfekte. Det er der, hvor du altid scorer. Fuck! Nej!